Hej og velkommen til To Sider Samme Sag, et sted hvor modsætninger mødes på en respektfuld måde i samtale i stedet for at bekrige hinanden. Jürgen Habermas' idé om det ideelle demokrati gik ud på, at demokratiet lever i samtale mellem borgerne. Jeg tror på, at når vi ikke har flere ord at sige til hinanden, fordi vi anser den andens position som foragtelig, er der kun kamp tilbage. Derfor vil jeg og min gæst forsøge at, om ikke at blive enige, så udveksle synspunkter og komme til en forståelse af den andens position. Emnet i dag er racisme i folkeskolen. Min gæst er folkeskolelærer og kant med i kultur, kommunikation og globalisering, Mette Toft Nielsen. Hun står for en position, man rimeligvis skulle kunne kalde woke. Hvad det betyder, kommer vi tidsnok ind på. Og grunden til, at det netop er Mette, jeg har inviteret, er, at jeg i flere podcasts har hørt Mette som en veltalende stemme for sit synspunkt. Og udover at være folkeskolelærer, er hun også konsulent og afholder workshops og engagerer sig i forskningsprojekter, først og fremmest omkring strukturel ulighed, som jeg forstår det. Har jeg nået det hele omkring, hvad du laver, fordi det er jo ret bred palette af ting. Ja, det kan man godt sige. Det er i hvert fald mange ting, men det centrerer sig jo omkring det samme fokus. Og ja. Så vil jeg bare lige understrege, det er ikke mig, der har kaldt mig selv woke. Det er din fortælling. Okay, ja, det er fint. Ja. Det var bare fordi, vi skrev på mail og sådan noget. Ja. Og fint nok. Ja. Og jeg hørte dig snakke med i en podcast, der hedder Antiracistisk Ordforråd om ordet woke, altså det at være vågen. Ja, lige præcis. Ja, så det er der, jeg har det fra. Ja, og det er også, og jeg kan lige referere, det var A Seat at the Table, der havde det afsnit, der de havde med sådan noget ind. Ja. Og det er jo ikke, fordi jeg vil ikke tage afstand fra begrebet, men jeg tror, når vi arbejder antiracistisk, så det her med at være woke er virkelig også en betegnelse, som man skal passe på med, ikke? Fordi hvornår er man egentlig woke? Og jeg slår ofte mig selv i hovedet over noget, jeg vil ønske, jeg har gjort anderledes, ikke? Men det tænker jeg også, at vi kommer mere ind på. Det tænker jeg helt klart, vi gør. Ja. Og for at starte samtalen på sådan en fornuftig vis, der, det ved du godt, men for lytternes skyld, der starter vi med et kort interview med hinanden, og reglen er, at man som interviewer kun må stille spørgsmål og lytte. En opgave, som ingen af os måske mestrer til fulde i hverdagen. Jeg tænker, vi begge to, hvad skal man sige, passionerede omkring, hvad skal man sige, diskussioner. Og herefter så tager vi et emne op, som optager os i sammenhængen og slutter af med fri samtale, hvis der er tid til det. Selv er jeg lærer på en privatskole, og vil betegne mig selv som socialkonservativt orienteret, så banen skulle gerne være kridtet op til en livlig samtale. Jamen, så starter jeg bare, og jeg tænker, jeg vil starte med at spørge dig, altså når jeg nu siger racisme, hvad tænker du så? Ja, jamen det synes jeg er et rigtig vigtigt spørgsmål faktisk, især i den her kontekst. Jamen, jeg tænker, at det er et system, som er bygget op, og det er jo ikke sådan et system, der er bygget op fra den ene dag til den anden, men det er et system, som gennemsyrer vores samfund. Og det er jo ikke bare vores samfund i Danmark, men det er stort set alle samfund i hele verden. Mm. Og det er jo som en del af kolonialismen også, at det her system er blevet udbredt. Så systemet, kan man sige, som er bygget op af nogle racistiske strukturer, gør, at verden er mere tilgængelig for nogle mennesker, nogle grupper af mennesker, end andre mennesker. Og når vi så taler om racisme, og jeg vil faktisk sige, at jeg bruger ikke selv så meget begrebet racisme, jeg kan godt lide at referere til det som hvid overlegenhed. Ja. Og det er ikke udelukkende tænkt hvidhed som en hudfarve, men det er jo det er også tænkt som en kultur og som værdier og normer, som bliver antaget og betragtet og rammesat som det efterstræbelige, det civiliserede, det værdifulde, det eftertragtede. Og vi kan se det, altså i dag skal vi snakke lidt i relation til en folkeskolekontekst, ikke? Og der kan vi også se det rigtig meget, ikke? Blandt andet kan vi se det i forhold til, jamen, hvad er det for en adfærd, vi gerne vil fremme i folkeskolen. I kristendomsfaget, der står det sådan sort på hvidt, at kristne værdier er ligesom de værdier, som vi
anser for eftertrækket og for værdig i den her kulturkreds, vi er en del af, ikke? Altså, man kan måske... Nej, jeg må jo ikke. Jeg må ikke. Det er, man skal lige øve sig. Nå. Men så skal du stille på med spørgsmål, jo. Ja, men... Ja. Jeg tænker, at den her strukturelle racisme, hvordan giver den sig til udtryk? Hvad skal man sige sådan helt konkret? Altså, den her hvide overlegenhed, altså er det... Du siger, det er en kultur. Jamen det er blandt andet, nej, det er også en kultur. Ja. Men det er også værdier, det er også tankesæt. Det er også normer, det er også måder, vi gør ting på. Det er den måde, vi forstår og validerer viden på. Vi kan for eksempel se det bare nu. Altså nu sidder vi og optager den her podcast den 22. maj 2021. Mm-hmm. Og der i går, fredag den 21. maj, der blev der erklæret en såkaldt våbenhvile i den etniske udrensning i Palæstina, ikke? Mm-hmm. Foretaget Israel. Og der kan man sige, bare hele det ordvalg, der bliver brugt der, det er jo et eksempel på hvid overlegenhed, ikke? Fordi der er nogle bestemte værdiladninger, der bliver lagt ind i den her dækning af de ting, der sker her, ikke? Den måde, man i tale sætter eller ikke i tale sætter det, som det palæstinensiske folk udsættes for, ikke? Og nu kan jeg godt se på dig, at nu er vi faktisk allerede uenige, ikke? Jeg undrer mig måske, fordi altså, jeg skal lige forstå i forhold til våbenhvile, hvorfor er det et problematisk begreb i forhold til hvid overlegenhed? Altså, nej, det er ikke så, det er så meget våbenhvilen, men det hele, hele portrætteringen af, hvad er det egentlig, der sker i Palæstina lige nu? Hvad er det, palæstinenserne udsættes for, ikke? Ja. Og bare det her med, at man vælger at kalde det en våbenhvile, som om, at det er to ligeværdige parter, der kæmper på, ligelige præmisser, om i en konflikt, der er udsprunget af ligelig urimelighed, kan man sige, ikke? Mm-hmm. Bare det i sig selv er bundet op på en ulighedsstruktur, ikke? Mm-hmm. Fordi at det ville vi aldrig nogensinde finde os i, hvis ikke der var en underliggende struktur af ulighed. Og i virkeligheden også ulige værd, ikke? Og det ulige værd, der ligger i det, altså vi snakker ikke om to ligeværdige par, i sådan et globalt samfundsøje med, snakker vi ikke om to par, der bliver betragtet som menneskeligt ligeværdige. Mm. Og det er derfor, de her ting, de kan udspille sig, ikke? Mm. Ellers så har vi gjort noget. Hvis det var Norge, det her var sket i, så har vi gjort noget, ikke? Mm. Så det er noget af det, der er vigtigt. I folkeskolen, der kan vi se, det kommer til udtryk, for eksempel i forhold til det her med, at vi har et fag, der hedder kristendom. Vi har en meget selektiv udvalg af, hvad er det for nogle sprog, vi tilbyder som modersmål. Vi har en meget sådan eucentrisk curriculum. Hvis vi kigger på for eksempel vores historiekanon, så kan vi se, at det er et meget, meget eucentrisk perspektiv i forhold til, hvad er det egentlig, for nogle, ikke nødvendigvis emnerne, der er sat på kanon, men vinklingen af de emner, der er sat på kanon. Ikke? Okay. Så man kan sige, så der er en hel masse af sådan nogle ting, som man måske kan kalde sådan småting, eller mikroaggressioner, kunne vi også kalde det i sådan et antiracistisk ordforråd. Men jeg tror, det der er vigtigt at forstå, det er, at det er jo med til at skabe strukturen. Og når det er med til... Så hvis jeg forstår det rigtigt, så undervisningsmaterialet er en struktur, som er, en underliggende præmis for, hvordan folkeskolen fungerer, altså, og den er i det skjulte racistisk, eller hvordan kunne man sige det sådan? Det kunne man godt sige, og så vil jeg understrege i forhold til det, når jeg så siger det, at som værende racistisk, så skal det forstås på den måde, at der er nogle indlejrede strukturer, som i den måde, det kunne være i det ordvalg, der bliver brugt, det kunne være i de billeder, der bliver brugt, det kunne være i de perspektiver, man vælger at fremhæve, ikke? Mm-hmm. Jamen så får man indlejret, altså det er sådan en indoktrinering af, at der er nogen, der er bedre end nogle andre, ikke? Og det, i den her sammenhæng, der er det rigtig, handler det rigtig meget om det her med, at det europæerne og det vestlige verdensbillede, der er det civiliseret, der er det humanistiske, der er det efterstræbelsesværdige, ikke? Mm-hmm. Og det, der står i kontrast til, er det farlige, det usiviliserede, det, der skal dannes, ikke? Og det er også det, vi kan se, altså dannelsesbegrebet i folkeskolen, hvad dækker det egentlig over?
og hvad er det egentlig, vi gerne vil med eleverne, når vi forsøger at såkaldt danne dem, ikke? Og hvem er det egentlig, der har magten til at definere, hvad sådan et begreb, det skal indeholde, ikke? Ja, altså danne dem til hvad? Ja, jamen altså dannelse, når vi snakker dannelse. Ja, jo, men helt klart, men jo, ja, altså... Ja, og det er jo ikke bare, det, og jeg tænker ikke bare på det her med, hvad vi skal danne dem til, men jeg tænker også at hele processen af dannelse. Hvordan danner vi nogen? Hvad er det, vi tænker der, ikke? Og det synes jeg er super, super interessant at prøve at snakke ind i, fordi at vi kan se, at der er nogle ting, der bliver betragtet som mere dannet end andre ting, og de ting er jo også bundet op på den her sådan vestlige kulturkontekst, som vi er en del af, ikke? Hvor der er nogle ting, som er dybt racistiske, men som vi i vores kontekst ikke forstår som racistiske. Så du tænker det ikke som, altså strukturerne, tænker du ikke som en intentionel, strukturerne er ikke intentionelt racistiske, eller hvordan opfatter du det så? Altså jeg tror, det er vigtigt at understrege i forhold til intentioner, der tror jeg, det er vigtigt at understrege det her med, at folkeskolen er jo politisk. Altså den er jo finansieret gennem et skattesystem, og det betyder også, at det er det til alle tider siddende flertal, som ligesom danner fundamentet for strukturen for, hvad er det for en folkeskole, vi laver i Danmark. Ikke? Yes. Så om et fag, det hedder religion, eller om det hedder kristendom, eller om det hedder livsformål, det er op til politikerne. Og det tror jeg er helt vildt vigtigt og også gøre meget tydeligt her, hvad er det for et signal, det sender, når vi så i Danmark har et fag, der hedder kristendom. Ikke? Så det er sådan en ting. Så jo, jeg tror faktisk, det er meget intentionelt. Det tror jeg faktisk, og jeg tror, at det man vil med den danske folkeskole, er at danne nogle samfundsborgere, som er loyale over for den danske nationalstat. Ja. Og så kunne jeg jo spørge, hvad der er i vejen med at danne samfundsborgere, som alle sammen er loyale over for nationalstaten, sådan at det bliver et fællesskab, en slags paraply. Og det er et skide godt spørgsmål, og jeg vil også sige, hvis det var sådan, det var et fællesskab, og det var sådan, det var en paraply, og det var et sted, hvor vi alle sammen havde samme livsmuligheder og blev mødt af samfundet på samme måde, så var det jo ikke et problem, så var det jo helt fantastisk. Nu er det bare desværre ikke sådan et samfund, vi lever i Danmark, selvom det er det, vi gerne vil tro. Vi har vi har indført en ghettopakke, som forskelsbehandler på baggrund af, hvor du bor, ikke? På baggrund af, hvilken etnicitet du har. Du kan ikke bo i en ghetto, hvis ikke der er mennesker, der ligner mig mere, end de ligner dig, ikke? Altså, så 50%, der bor i et socialt udsat boligområde, som har såkaldt ikke-vestlig baggrund, forfærdeligt begreb i øvrigt, ikke? Men det er det, der gør et socialt udsat boligområde til en ghetto, ikke? Det i sig selv er jo racistisk, fordi det dømmer ud fra, hvor folk de kommer fra, ikke? Så det er et eksempel på, hvordan mennesker bliver ikke behandlet, og vi snakker om mennesker, der har statsborgerskab, så det er altså ikke flygtninge indvandrere, som sidder med andre statsborgerskab end det danske, vel? Mange af de mennesker, der bor i det her område, som har ikke såkaldt ikke-vestlig baggrund, har jo dansk statsborgerskab, så de bliver ikke behandlet på lige vilkår. Det, at man ikke kan få modersmålsundervisning i den danske folkeskole, hvis det er sådan, at du igen er fra et land, som ligger uden for Europa og ikke er et EØS-land, så kan du heller ikke få modersmålsundervisning. Det er jo heller ikke at blive behandlet på lige vilkår eller med samme rettigheder. Så man kan sige, at der er mange af sådan nogle ting, der egentlig gør, at det kan godt være, at vi godt kan lide at sådan bryste os af, at vi lever i et humanistisk, menneskeretsligt samfund, og vi var en af de første lande til at underskrive menneskerettighedskonventionen og så videre og så videre. Det er bare ikke den virkelighed og den realitet, som der er rigtig mange mennesker, der lever med i Danmark. Og det er jo en præmis, og derfor er det problematisk. Okay. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at gå videre, fordi, hvad skal man sige, det her med at blive dømt ud fra måske hudfarve eller etnicitet, spiller måske lidt ind i det næste, jeg tænkte at spørge om, som er den her farveblinde indstilling, som jeg synes, jeg har hørt dig være kritisk overfor. Hvad skal man sige, jeg tror, der er mange danskere, der vil bekende sig til en farveblind indstilling, altså som at være ikke racistisk. Og en måde at lige behandle og prøve at ligesom skabe lige muligheder på,
Hvad skal man sige, hvad menes, altså, hvad er din indstilling til den farveblinde indstilling? Jeg tror, at igen, nu snakker du lidt om intentionerne før, ikke? Og det, jeg tror, der er rigtig vigtigt, når vi snakker intentioner, det er det her med, vi hører tit i sådan en antiracistisk kontekst, at det er faktisk ikke intentionerne, det handler om. Det handler om det outcome, den effekt, som en handling har, ikke? Og hvis en effekt, den gør skade på nogen, jamen så kan det faktisk være ligegyldigt, hvad det er for nogle intentioner, du har haft, fordi det gør skade, og så er det ligesom det, vi må forholde os til. Og det er jeg egentlig på sin vis meget enig i, men samtidig vil jeg også sige, selvfølgelig betyder intentionerne noget. Hvis du har gode intentioner, så er du selvfølgelig også villig til at rette din adfærd til, ikke? Så det synes jeg er vigtigt lige at understrege. Og så kan man sige det her med farveblindhed. Jeg tror rigtig tit, at når det er sådan, at man ligesom har en selvforståelse af, at man har en farveblind forståelse af mennesker og menneskers sådan væren i verden, jamen så er intentionen jo også at fremstille sig selv på en bestemt måde. Så hvis man så bliver konfronteret med det, jamen intentionen er jo... Må jeg spørge noget, hvordan kan du vide det? Men det forestiller mig, at hvis det er sådan, du fremstiller dig selv som værende farveblind, så med det ønsker du jo også at fremhæve, at du er ikke racist, som du siger, ikke? Det er jo ligesom det, der ligger i den præmis, at jamen, jeg ser ikke hudfarve, så jeg er ikke racistisk. Hvordan kan jeg være racistisk, hvis jeg ikke ser hudfarve? Vil du give mig ret i det? Nej, nu er vi jo allerede inde i diskussionselementet, okay. men vi også, jeg tænker, vi er tæt på, at du måske interviewer mig, så det kan vi bare gøre sådan. Nej, det tror jeg ikke umiddelbart, jeg vil give dig ret i, fordi for mig er farveblindhed, jeg tror på det som et ideal, og for mig er farveblindhed en bestræbelse på at møde mennesker, som de er, i stedet for at møde dem med fordomme som en hudfarve eller en kultur, som jeg har nogle forestillinger om. Så for mig er farveblindhed et ideal. Jeg tænker, hvid er jo også en farve, kan man sige. Jeg håber ligeledes, at folk møder mig, som jeg er, og ikke som min hudfarve. Hvad skal man sige, der kunne være mange, eller som mand kunne det også være, men altså bare som en person, der, en person, man kan spørge ind til, altså være nysgerrig på, hvem er du? Ikke så meget, hvad de ydre karakteristika er. Giver det mening? Men er vi ikke også enige om, at når du så gerne, altså den selvforståelse, der kommer med det, er vel også, at du ser mennesket frem for, at du ser hudfarven, og det vil også sige, altså fremstiller du egentlig også dig selv som en person, der ikke er racistisk? Jeg vil sige, det kan godt være, at jeg ser ud som en person i andres øjne, der ikke er racistisk, men... Det er egentlig ikke så meget det, der er mit spørgsmål. Mit spørgsmål, det går mere på din egen forståelse af dig selv. Hvad vil du gerne have, når du kommer ind med alt det, du kommer med dig der, som du lige har sagt? Hvad er det så, du tænker, du gerne vil have, folk skal forstå om dig? Hvis nu jeg sagde til dig, det var du utroligt racistisk sagt, det der. Vil du så ikke tænke, nej, jeg er ikke racistisk? Altså, er det ikke sådan, du vil tænke umiddelbart? Så vil jeg egentlig bare lige stoppe dig der, fordi jeg kunne det der med at være farveblind. Fordi det, som jeg og mange andre finder problematiske ved det her begreb, det er netop det her med, at der tager det udgangspunkt i mig selv som afsender. At jeg betragter mig selv, når jeg bruger en farveblind tilgang, så tager jeg udgangspunkt i mig selv som afsender, og hvordan jeg opfatter mig selv, og hvordan jeg gerne vil opfattes. Og med det, så sletter det, eller eraser det, negligerer det fuldstændig, den måde, som den person, som er brun eller sort, går igennem, altså de oplevelser, de erfaringer, den virkelighed, som den her person lever i, ikke? Og det, jeg synes, der er interessant ved at udfordre det her begreb, det er, at man flytter egentlig perspektivet. Jeg tager ikke længere udgangspunkt i mig selv. Nu tager jeg udgangspunkt i det her menneske, jeg lige har mødt. Og jeg kan sagtens følge dig i, jamen selvfølgelig skal man ikke starte med spørgsmålet, hvad har du så haft af racistiske oplevelser? Men hvis det er sådan, at man starter med at forstå sig selv som værende farveblind,
så kommer man til at negligere de oplevelser, og man vil have rigtig svært ved at forstå det. Altså det vil tit være det, der ligger i det. Fordi når jeg ser jo bare et menneske, er du sikker på, at det var det, der var ment? Ikke? Hvordan kan du egentlig vide, at de synes sådan? Men hvis nu man prøver at sige, jamen okay, måske jeg faktisk også er farvet biased, eller måske jeg også er påvirket af, at hele min omgangskreds er hvid, for eksempel, eller måske jeg også er påvirket af, at hele min omgangskreds er kulturkristne, og kun går i kirke til jul, og faktisk ikke har nogen problemer med, at vi har en utrolig islamofobisk lovgivning i Danmark, for eksempel. Ikke? Altså, jamen, det kan da godt være, at det påvirker mit verdenssyn. Det kan da godt være, at det påvirker, hvordan jeg tror, det er at være i verden, eller hvordan det er at være statsborger i Danmark, for eksempel. Ikke? Jamen, så tror jeg da egentlig bare, at jeg vil stille dig det samme spørgsmål. Hvad tænker du er racisme? Hvordan vil du definere racisme? Jeg vil definere det som både strukturelt, men også individuelt. Den strukturelle del, nu bor jeg i Gellerup, og den strukturelle del vil jeg beskrive som, nu ved jeg ikke, om lovgivningen stadig findes, men der var en lovgivning på et tidspunkt, hvor man fik dobbelt straf herude, for at køre for hurtigt osv. Hvad kan man sige, det galt jo også for hvide mennesker, men der er jo flest anden etnisk baggrund end dansk herude. Ikke? Mm. Jeg tror jo på, at alle skal være lige for retten. Og det synes jeg egentlig var... det synes jeg var et udtryk for strukturel racisme, egentlig. Så der kan jeg godt møde dig, altså at der er helt sikkert noget, hvor jeg synes, der er mange, der kører hurtigt herude og sådan nogle ting her, men jeg synes ikke, det er den rigtige måde at møde det på, og den rigtige måde at gøre noget ved problemet på. Så der er et eksempel på det. Og så ser jeg det selvfølgelig også som, du sikkert har gættet, som et mere individuelt problem, hvor jeg tænker, det er faster Maren, der siger, de der er muslimer, de er også bare, og sådan nogle ting, hvor hun måske ikke lige har interageret med særlig mange muslimer. Så hvor jeg ser det som en meget intentionelt båret, fordomsfuld indstilling til andre mennesker. Hvor det ligesom viser sig på den måde. Og jeg tror, du har ret i, hvad skal man sige, jeg er meget biologisk indstillet i forhold til, hvordan mennesket er indrettet, og en af de ting, som jeg tror, mennesket er indrettet på, det er at fungere i stammer. Altså, hvor man ligesom... afskære sig fra den anden gruppe, og på den måde vil jeg give dig ret i, at man kan jo ikke helt lade være med at se andres farve, men når jeg siger farveblindhed, så mener jeg det som en bestræbelse på at se dem som mennesker først. Så hvad skal man sige, så jeg prøver at være, så det er jo et bias, kan man sige, og jeg prøver at være det bias bevidst, og jeg tror sådan set også brune mennesker og af alle mulige farver har det bias. Det tror jeg ikke er unikt for at være hvid. Så jeg ser det som en menneskelig opgave at komme det bias til livs og være bevidst om, altså hvorfor tænkte jeg egentlig det om ham, eller og så videre, ikke? Er det svar nok på? Jeg kunne godt tænke mig måske at prøve at spørge lidt til det her med det her bias, ikke? Hvad tænker du, hvad gør det bias? Altså det er måske et ledende spørgsmål, ikke? Men hvordan tænker du, og så kunne jeg godt tænke mig sådan at pege den lidt ind i en folkeskolekontekst. Helt sikkert. Ja, hvis nu, at vi ligesom siger, okay, det er en præmis, at alle mennesker har det her bias. Mm-hmm. Hvad tænker du så, hvilke sådan problematikker kan udspringe af det? Altså lige folkeskolen, det er interessant, fordi jeg oplever, at børn er meget bedre til at være farveblinde, end voksne er. Og at børn, de ser slet, altså børn ser vitterligt ikke farver, især i indskolingen. De leger bare med hinanden, og altså
jeg har en anden klasse, hvor altså, der er ikke noget, altså der er en sort dreng, og der er absolut ikke noget som helst, der er absolut ikke noget, jeg har aldrig hørt det nævnt, at han er sort. Altså, og de andre, han leger super godt med de andre, og de, altså, hvad skal man sige, de leger på samme måde med ham som med andre. Så på den måde ser jeg det ikke udtrykt på den måde. Og der er også en anden klasse, jeg har, hvor der er en sort pige i udskolingen, og det bliver heller aldrig nævnt der, og hun har det samme forhold også, ikke? Altså, så på den måde, altså, jeg kan jo ikke sige, det er sådan på alle skoler, vel? Jeg arbejder jo også på en privat skole med nok mere privilegerede børn, der nok mere er kulturelt sensitive, end måske mange andre børn er. Så det er jo svært at sige, og jeg har også arbejdet i folkeskolen jo, der jo er sådan en lille smule mere rå i det. Men hvor jeg både har oplevet hvide drenge være racistiske, men jeg har faktisk oplevet også mellemøstlige drenge være racistiske. For eksempel en dreng, altså han var meget vred på mig, og så sagde han fuck af din fucking dansker, eller et eller andet i den stil, og så måtte jeg fortælle ham, altså du er faktisk også dansker, fordi du er født her. Giver det mening for dig, altså at jeg ser det som et menneskeligt problem, og ikke som et vidt problem som sådan. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvad, altså bare lige for at få uddybet, hvad er den racistiske handling i det, som han siger, tænker du? Altså, jeg kan ikke huske, om det var dansk og svin, eller sådan noget, men det er jo det der med, at altså, jeg var ikke ok, fordi jeg var dansker. Altså eller er hvid i hans øjne, ikke? Altså, og det var lige med dansker for ham, ikke? Hvad skal man sige? Og det er jo, hvad skal man sige, den omvendte af det der med, at i det, at jeg er anderledes fra ham, så bliver jeg forkert. Og hvorfor tror du, at han sagde det? Altså, hvad kom det af, tror du? Altså, han var helt sikkert i sin følelsesvold, så man kan sige, noget af det var også bare en ung mands vrede, hvad skal man sige, afmagt over og have haft et, jeg tror, det var et svært frikvarter. Det har helt sikkert spillet en stor rolle, men jeg forestiller mig også, at den sætning, der kommer fra et sted, ikke? Altså, der må være nogen, tænker jeg, der har lært ham at tale sådan, ikke? Altså, ja, det er det, jeg tænker umiddelbart. Jeg kunne godt tænke mig at sådan prøve at vende tilbage til de her ting, men det kan jeg jo ikke gøre nu, vel? Fordi nu stiller jeg bare spørgsmål. Ja. Helt sikkert. Så der er nogle ting, vi måske kan vende tilbage til i anden. Helt sikkert. Ja, men så kunne jeg godt tænke mig at spørge lidt ind til, hvad synes du er folkeskolens vigtigste rolle? Altså i forhold til racisme? Nej, bare sådan generelt. Det synes jeg er et godt spørgsmål. Jo. Jeg synes, den vigtigste rolle er at gøre børnene livsduelige. Har du beskæftiget dig med Løgstrup? Ja. Ja, og han snakker om livsduelighed som hvad skal man sige, den vigtigste markør for, når man har nået noget vigtigt i folkeskolen, og hvor han siger, jamen, det vigtige er ikke at børnene er, eller jo, det er dejligt, at børnene er fagligt stærkere, og det er dejligt, de kan regne, og det er dejligt, de kan skrive, og det er dejligt, de kan læse, men hvis de ikke er blevet livsduelige, hvis de ikke har fået en tro på sig selv som mennesker, der kan ting, jamen, så
så kan man sige, at resten er lige meget, fordi så kan de ikke, så bliver det svært at deltage i samfundet. Ja. Så livsduelighed. Ja, som noget, der ligesom defineres ved tro på egne evner, som Albert Pandur ja, også snakker. Ja, ja, ja. Ja. Alright. Og en bredere forståelse af livet som sådan, ved måske har haft nogle samtaler, jamen hvad er livet for noget, og hvad er, jeg dyrker meget filosofi med børn, altså så hvad er kærlighed, hvad er venskab, hvad er sandhed, er der sandhed, og alle de der ting, ikke? Vigtige samtaler, som altså også åndelige samtaler, ikke? Ja. Altså ikke nødvendigvis, og jeg vil også sige, ikke religiøse samtaler, men åndelige samtaler om noget, der stikker dybere end det fagfaglige. Vil du synes, det var problematisk at have religiøse samtaler? Nej, det vil jeg ikke synes. Blot vil jeg, nu underviser jeg i kristendomskundskab, og hvad skal man sige, og det er jo ikke et forkyndende fag, så altså der vil jeg man kan godt undersøge ting. Lad os sige, jeg har en muslimsk dreng i en klasse, og jeg har et Jehovas vidne, så kan vi jo sagtens diskutere de ting fra et sted og høre deres perspektiver i sagen, og hvad de tror på, og hvorfor de tror på det, og hvad deres praksiser er. Jamen stille spørgsmålet åbent ind til det. Fordi jeg tænker, for eksempel, lad os sige, der er nogle fordomme også i klassen fra de andre elever, så tænker jeg kun, at vi kommer dem til livs ved, og at de kommer ind i samtalen med dem. Fordi hvis de ikke kommer ind i samtalen, kan man ikke snakke med dem, kan man sige. Og kan man ikke hjælpe dem med at få et mere empatisk forhold til deres til deres klassekammerater, og hvad skal man sige, det er måske lidt ude på et sidespor, men jeg synes, man skal give folk plads til at tage fejl, og der kan jeg måske godt lidt savne, det kan jeg godt savne i det nuværende samtaleklima, fordi jeg oplever, at man bliver dømt hurtigt på at sige noget forkert, ikke? I stedet for at give folk en chance for at tale ud og tale frem og tilbage, fordi jeg tror på, at mennesker, de finder ud af, hvad de mener, efterhånden som de taler, og måske er det ikke helt lige det, de mener, men så taler de sig frem til det, og så stiller man et spørgsmål, og så kommer de videre, ikke? Så jeg tænker, at samtale er en proces, som man skal give plads til begge parter. Giver det mening? Ja, så kunne jeg godt tænke mig at bare lige spørge lidt ind til, altså det her med samtale er en proces, hvor der er ligesom flere parter, altså to eller flere parter. Mm-hmm. Ikke? Tænker du, at i en samtale, at folk er ligeværdige? Altså, og her tænker jeg i forhold til et magtaspekt, ikke? Mm-hmm. Jamen, jeg er med på, hvad du mener. Altså, det du tænker, det er, at der er nogen, der er mere privilegeret end andre, og så der er et magtaspekt, der spiller ind over. Jamen, og jeg tænker i hvert fald, at der er et magt. Mit spørgsmål er, hvordan du forstår magtfordelingen i samtaler, ikke? Og om den kan være sådan ulige fordelt, det er jo en ting, men om den også kan være uligeværdigt fordelt. Altså, så jeg skal lige forstå det rigtigt. Så med ulige fordelt, mener du så en mere tilfældig ulighed? Nej, der mener jeg faktisk... En systemisk... Nej, med en ulige fordelt, der mener jeg mere, at det er en autoritativ, måske forklarlig ulighed. Så det kunne for eksempel være lærer-elev, eller forældre-barn, ikke? Altså, ja. Der er jo en ulige fordeling. Der er en ulige fordeling, og den kan være mange, der måske vil mene, at den kan være rimelig, fordi at der er noget erfaring og noget viden og et langsigtet syn og sådan noget, ikke? Som gør. Men så kan det også være en uligværdig, altså hvor der ikke er noget, eller en uretfærdig, kunne man også sige, fordeling,
hvor parterne i samtalen ikke er ligeværdige. Okay, altså, og du spørger, om det findes, eller? Ja, jeg spørger dig til, hvordan forstår du, altså hvordan ser du det til, vil du tænke, ja, det kan jeg egentlig godt se, eller tænker du, nej, i samtaler er folk ligeværdige samtaleparter? Altså, jeg vil sige, i udgangspunktet er det ligeværdigt, men der findes ikke en samtale uden magt. Naturligvis gør der ikke det. Mm. Men man kan nærme sig en samtale, hvor der er et minimum af magt på spil. Og i mine øjne, der gør man det ved at tale så sagligt som muligt om tingene. Og det er netop i det, man... her kan vi måske komme ind på det her med afsender og modtager intention. Fordi det synes jeg er meget relevant her, at hvis man taler sagligt om emnet, altså det vil sige holder sig til sagen og ikke gætter på den andens intentioner, og tager den andens ord for det vedkommende mener, så har vi en ærlig og mere fri udveksling, hvor man kan, hvor det hver afsender bestemmer budskabet forstået sådan, at modtageren kan spørge ind til afsenderen, og altså når du siger det, hvad mener du så med det? Sådan at jeg tænker, at det er modtagerens opgave at prøve at forstå, hvad afsenderen mener, fordi ellers så tror jeg, at vi bare kommer så bliver det vi kommer et sted hen, hvor der bare kommer nye fordomme, hvor vi ikke mødes som mennesker først. Okay, så du mener ikke, at afsenderen har et ansvar i samtalen? Det er ligesom selvfølgelig har, okay. Det mener jeg ikke. Det mener jeg, at afsenderen har. Ja. Jeg tror heller, jeg vil sige sådan, at ansvaret er tofold. Mm. Ansvaret, jeg tror på, at man skal passe på med sine ord. Og det tænker jeg, at du er enig i, at altså, ord har magt, ikke? Klart, ja. Men hvis der ryger en finger af panden, ikke, så synes jeg også, man skal, apropos det her med, og så synes jeg, at man skal have mulighed for, for at der kommer en smutter, og så man prøver igen. Mm. Det er nok det rum, jeg synes, der er meget lille fra modtagerens, fra modtagerens side, ofte i dag, fordi... i stedet for at være nysgerrig på, hvad var det egentlig, du mente, og når du siger sådan, er det så, fordi du mener sådan her, eller tænker på noget andet, så siger man, jeg ved ikke, det var forfærdeligt sagt, og du skal undskylde over for mig, fordi det var en krænkelse af min identitet, lad os sige, som brun menneske, eller som kvinde, eller så videre, ja. Mm. Men ja, så det tænker du, at der skal den brune eller kvinden så gøre sig mere umage med at forstå, hvad det var afsenderen egentlig mente. Ja, og omvendt i øvrigt. Altså, det er alle parters ansvar, så det er jo ikke bare fordi at afsenderen altid er den hvide og afsenderen er jo også den brune og kvinden og alle de minoriteter, man lige kan tænke på. Og der skal majoriteten af befolkningen jo også gøre sig umage for at forstå, jamen, hvad er det egentlig, du mener, når du siger sådan? Fordi jeg tror, du har ret i, at man har forskellige erfaringer, jeg tror, du var lidt inde på i starten. Og man kommer med et forskelligt livsperspektiv, fordi man har forskellige oplevelser. Det kunne for eksempel at man har oplevet at være udsat for racisme, i forhold til en, der ikke har været udsat for racisme. Alright. Jeg tænker, det sidste spørgsmål, tror jeg, det må være, så kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre i forhold til, hvad var det nu, jeg havde? Jeg havde lige et eller andet. Det har jeg glemt. Bare tag dig tid. Ja. Kan du lige prøve at minde mig om, hvad var det, du sagde, inden jeg stillede spørgsmål? Altså nu her? Ja. Ja. Jamen, det var i forhold til, jeg tror, det var sådan noget med, at... Ja, nu har jeg det.
Nej, det var bare i forhold til det her med, at du snakker omkring det her med saglighed, ikke? Som noget, ja, der holder sig til sagen. Lige præcis. Et fælles tredje, vil jeg sige, fordi okay, så findes samtalen ude i rummet, eller mellem os. Yes, men det jeg godt kunne tænke mig at høre dig til der, det er, hvad tænker du så i den samtale, hvilken rolle spiller forskning? Ja, det er interessant. Så bliver jeg nok nødt til at spørge dig, hvad for en slags forskning, for den er der jo meget af. Jo, men det er jo for eksempel, altså det kunne være det, vi sådan kunne kalde antiracistisk forskning, altså forskning inden for antiracismefeltet, men det kunne jo også være forskning inden for kønsstudier, eller forskning inden for postkolonialisme, eller... Ja, altså der må jeg sige, undskyld. Nej, men det er bare, altså fordi det er jo noget af det, der blandt andet bliver meget udskilt nu, ikke? Så det her med, altså der, nu skal vi ikke ind i diskussion, det kan jeg jo så godt komme til at gøre lidt alligevel, for lige at uddybe min pointe, men, men der kunne man jo godt sige, at ifølge den logik, som du så ligesom stiller for dagen, der ville det jo så være folk, der er ude og kritisere postkolonialismen og kønsstudier og sådan noget, der faktisk lige skulle stoppe op og sige, okay, altså er det sådan, jeg hører dig? Okay, spørg ind til, hvad nysgerrig på, hvad er det egentlig, det bidrager med det her? Jamen det skal alle, altså, og det er det, jeg også tænker, vi for eksempel gør i det her program, altså, ja, som, eller den her podcast, altså, i hvert fald forsøger så godt vi kan, ikke? Ja, det er bare fordi, sådan som jeg hørte det, ja, og det tror jeg så forhåbentlig har hørt lidt forkert, ikke? Men det var det her med, at hvis nu for eksempel, lad os bare sige, at der er en, der har sagt N-ordet, ikke? Og så forstod jeg det bare på dig, som om, at så var det ligesom den person, som er sort og er blevet udsat for at høre N-ordet, ikke måske i forhold til sig selv, men et eller andet sted, og anfægter det, som ligesom skal lytte noget bedre, og prøve at forstå, hvad var intentionen med at sige det? Nej, det vil jeg ikke sige. I det tilfælde kunne man ja, kunne man sige til den, altså, jeg vil sige, i stedet for at kalde den anden ud på en voldsom måde, så sige, jeg bliver faktisk ubekvem, når du siger det der. Er du ikke sød og lad være med at bruge det ord? Og så er, så er mit spørgsmål... Fordi så har vi en samtale, så bliver det ikke en krig. Okay, men så er mit spørgsmål, okay, hvilken rolle mener du så i den kontekst, at forskning skal spille? Fordi jeg har jo sådan lidt, at det her, det bliver jo meget, altså det er jo meget, hvad skal man sige, uretfærdig fordeling af magt i sådan en samtale, ikke? Men det kan vi måske prøv at komme det nærmere. Jeg skal forstå, hvad du mener. Men jeg vil bare, altså det er jo det, der det jo handler om i sådan en samtale, det er jo, at der er en, der bliver udsat for racisme i den her kontekst, og så vil der være en, der er afsender af racismen, eller der gør racisme, ikke? Og, og derfor så vil den samtale jo ikke være ligeværdig, fordi at, altså... Altså ved for eksempel, at der er en, der siger N-ordet. Ja, og ved at den magt, den er så uretfærdigt fordelt, ikke? At der er en, der er totalt overlegen, og bliver ikke personligt berørt af det her, det er bare, jeg kan bare sige hvad som helst, for det berører ikke mig personligt, så jeg kan være totalt overlegen, ikke? Og så er der en, for hvem, det er faktisk mig, det er faktisk min identitet, det er faktisk den person, jeg er, så jeg sætter mig selv totalt i skydeskiven her, ikke? Og det synes jeg måske er utrolig meget for langt af en person, at man bare skal sætte sig noget nyt, ikke? Især fordi der findes ualmindelig meget forskning på det her område, og der synes jeg jo godt, at man kunne have en forventning til hinanden om, at hvis du ønsker at kaste dig ind i sådan en samtale, så er det mindste, du kan gøre inden, det er i hvert fald lige at orientere dig i den forskning, der ligger. Og jeg vil rigtig gerne sige flere ting til det. Jeg har en ven, som jeg har mødt igennem musikken. Han er en ældre mand, som er stor i musikken, alt det der. Hvad hedder det? Men pointen er, at han bruger, hvad skal man sige, det milde N-ord, og nu bruger jeg det som eksempel, nære, ikke? Så det bruger han, og det finder jeg også anstød i, fordi, hvad skal man sige, jeg kommer fra den generation, jeg kommer i, og jeg ved godt, hvordan, hvor sårbart det er for folk, der er sorte, at høre det ord, ikke? Og hvad skal man sige, jeg tror, at altså, han tænker, det er uskyldigt, men jeg tænker, at det tænker jeg jo ikke, det er, men så tænker jeg, at han har jo brug for, at der er nogen, der hjælper ham med at, hvad skal man sige, komme ind i samtalen på en god måde, fordi jeg tænker ikke, man kan mødes, hvis man bare skælder hinanden ud. Giver det mening for dig?
Både ja og nej, vil jeg sige, ikke? Altså, jeg forstår godt, jeg forstår godt, hvad du siger, ikke? Mm-hmm. Men jeg er ikke enig. Nej, men det er fint. Ja. Det er jo heller ikke nødvendigvis meningen. Nej. Men så på den måde giver det ikke mening for mig. Nej, fair nok. Ja. Altså, så, ja. Det andet, jeg vil sige, det var, ja. Det her med at sætte sig ind i forskningen, altså, noget jeg godt kan have svært ved med den her intersektionelle tilgang og Ibram X. Kendis antiracisme og hvad hedder det D'Angelo's hvid skrøbelighed, det er og flere andre teoretikere, det er at folk der ikke kan læse forskning med meget højt ligstal og ikke kan sætte sig ind i et ekstremt stort vokabular. For eksempel, altså nu deltog vi jo i den her podcast, Seat at the Table, hvor at det var antiracistisk ordforråd, hvor I gik igennem en hel masse definitioner. Og der tror jeg bare, at der er en hel masse, der bliver tabt på gulvet, altså tabt, når de hører det, fordi det er for komplekst simpelthen at tale om, og hvad skal man sige, groft sagt er det nok, tænker jeg, det er mest af universitetsuddannede og folk med en baggrund, hvor de har læst meget eller er meget interesseret i teori, der forstår det. Og på den måde tænker jeg det faktisk som en den forskning som ekskluderende. Og så en sidste ting, det er, at jeg synes, det er svært med den forskning, fordi jeg ser den som ekstremt politisk orienteret, og hvor man ligesom, apropos bias, så der er et ord, min kammerat, som er naturvidenskabelig forsker, lærte mig, som, hvad fanden er det, det hedder confirmation bias, at man leder efter en konklusion, som man har draget på forhånd, og så finder man den, ikke? Mm. Og det er det, jeg godt kan være lidt bange for i den sammenhæng. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg tror for det første, så tror jeg bare, at det allerførste, der er vigtigt at få slået fast, det er, mm-hmm. at alt er jo politisk. Racisme er utrolig politisk, ikke? Altså, neutralitet, hvis man skulle forestille sig, at man kunne finde på at bilde sig selv ind, at folkeskolen var neutral, jamen, folkeskolen er utrolig politisk, som vi har været inde på allerede, ikke? Så jeg tror, det der med at tro, at der er noget, der er politisk, det er den vildeste skrøne. Altså, det er utrolig naivt at tro, at noget er politisk. Alt er politisk, ikke? Og så kan man sige, jamen, det man så kan gøre, det er, at man kan gøre det tydeligt og transparent. Hvad er det sådan for en politisk overbevisning, man trækker på? Hvad er det ligesom, man tror på, ikke? Som man jo både gør i antiracismen og i feminismen, ikke? Hvor man ligesom ikke udgiver sig for at være neutrale eller være apolitiske. Men man anerkender faktisk og erkender, at jamen, prøv at høre, vi har et politisk ståsted. Vi er politiske. Og det gør jo, at så ved folk, jamen, hvad har man med at gøre her? Og så kan man være enig i, at alle mennesker bør have de samme rettigheder, de samme muligheder i livet, og derfor er der nogle strukturer og nogle systemer, som vi bliver nødt til at enten helt bryde ned for at bygge noget nyt op, eller simpelthen, rekonstruere dem. Så det ulighedsaspekt og uretfærdighedsaspekt, der ligger i dem, det ligesom på en eller anden måde bliver omformet, så der ikke længere er den her uretfærdighed, ikke? Det er ligesom det ene, man kan tænke, eller man kan tænke, nej, det synes jeg faktisk ikke er rimeligt. Jeg synes faktisk, det er okay, at der er nogen, der har nogle bedre levevilkår end andre. Ikke fordi, og det kan der være alle mulige grunde til. Men det er ligesom, det, er ligesom det, som man kan sige i forhold til det, ikke? Og så var det svar på dit spørgsmål overhovedet? Ja, det tænker jeg, det var. Ja. Og noget, jeg måske kunne sige til det, var, der tænker jeg jo, lad os sige, for eksempel økonomiske forhold, ikke? Og, hvor der er en ulighed, altså uligheden bliver større i Danmark, det vil jeg gerne til livs, og jeg har ikke noget imod en større stat i forhold til det. Men det, jeg tænker, det er, at hvis man kommer det til livs på alle niveauer, altså det vil sige ved alle, der er fattige, altså både hvide og sorte og brune og så videre, så vil man jo også komme det til livs for folk i ghettoerne og så videre og så videre, altså hvor jeg tænker, jamen hvorfor ikke tale om alle mennesker, der er uheldigt stillet, altså man kan, fordi man kan for eksempel, noget man for eksempel kunne sige
nu håber jeg ikke, det bliver for personligt for dig, det er, at du er universitetsuddannet, ikke? Og, og det er jo et, man kan godt sige, det er et privilegie, ikke? Ja. Du er folkeskolelærer, du har et godt job, som er ret sikkert, ikke? Så i forhold til det intersektionelle, så kunne man kan nævne 100 forskellige parametre, måske også 1000 forskellige parametre, og det, jeg synes, der er svært ved det, det er, at hvordan skelner man mellem de parametre, og hvad for nogle parametre er vigtigst, og hvem afgør det? Jamen, det kommer jo an. Ja, ja, men det kommer jo an på konteksten, fordi der vil jo være i nogle kontekster, hvor der vil være noget, der stikker ud. Altså, intersektionaliteten kom jo ud af, at der var sorte kvinder, der oplevede, at de var ikke repræsenteret i kvindedebatten, vel? De var ikke repræsenteret i hele den her kamp for kvinders rettigheder, men de oplevede samtidig også, at de blev eksploderet, når det var sådan, man talte om sortes rettigheder i borgerrettighedsbevægelsen. Og så var det ligesom, man fandt ud af, okay, jamen, okay, fordi vi er sorte kvinder, så er der den her dobbelthed af at være eksploderet i forskellige rum, der kæmper for forskellige rettigheder. Så vi bliver nødt til både at kæmpe for kvinders rettigheder og sortes rettigheder samtidig. Så det er jo konteksten, det kommer an på. I nogen sammenhæng, jamen så er det et kæmpe privilegie at have en, altså så er det ligesom ens uddannelsesmæssige baggrund, der ligesom kommer i fokus, kan man sige. I andre sammenhæng, jamen der vil det være ens køn. I tredje sammenhæng, der vil det være ens seksualitet. I andre sammenhæng, der vil det være ens familiebaggrund. Så der kan være alt muligt forskelligt i spil, men det der er med interseksualiteten, det er, at det er i spil samtidig, ikke? Men der er lige nogle ting, som jeg synes, det er rigtig vigtigt at slå fast, inden vi går videre, fordi der er det her med forståelsen af, at børn ikke ser farve, og at børn ikke er racistiske, men det passer ikke. Forskningen viser, at børn, de ser hudfarve fra de 2 år gamle. Fra de 3 år gamle, så begynder de også at udvikle fordomme på baggrund af det, ikke? Så, og vi ser det også i folkeskolen. Det kan godt være, at det kommer til udtryk på en anden måde, og det er mere subtilt, men vi ser det i forhold til det her med, hvem er det, de tegner, når de skal tegne en prinsesse? Hvem er det, de tegner, når de skal tegne et uhyr? Hvad er det for nogle farver, der bliver valgt i forskellige sammenhæng? Vi ser det i forhold til, hvordan refererer man til hudfarve? Vi ser det i forhold til, hvordan de interagerer med mennesker, der ser ud på måder, hvor de ikke kender, altså hvor det ikke, en ting er, at de går i en klasse sammen, de kender hinanden, men hvis de møder nogen, de ikke kender, og sådan noget, så det kan man sige, at der er i hvert fald noget at være opmærksom på, det er, at børn, de er ikke farveblinde. De ser også, altså der er ikke nogen mennesker, der er farve, men de ser også hudfarve. Okay, må jeg lige bryde ind, fordi jeg tror, at børn ser anderledeshed, og forstået på den måde, at jeg arbejdede i vuggestuer, da jeg levede som musiker. Og der det var rigtig skægt, fordi jeg er jo skæg. Og når man mødte de her børn, hvis fædre ikke havde skæg, så blev de enormt bange for mig, fordi jeg havde skæg, ikke? Og så tog det lige noget tid, så tog det et par timer, og så havde de vendet sig til mig, ikke? Så jeg tror i højere grad, børn ser fremmedhed på alle parametre, end de ser hudfarve specifikt. Det er fair nok, hvis vi er uenige, den vil jeg bare lige indskyde. Jo, men så kunne jeg bare godt tænke mig at spørge dig, synes du, man kan sammenligne det, at børn, de vælger nogen til og fra, fordi de har skæg, eller børn, de vælger nogen til og fra, på grund af en hudfarve? Altså, synes du, det er sammenligneligt? Hvis udgangspunktet er, at det er fremmed, og udgangspunktet ikke er, en intentionel racisme på den måde, det er jo... Jeg tror ikke, børn tænker, uha, han er godt nok sort. Men det er jo ikke det, der udgangspunkt, det vi lige blev enige om, det var jo noget med livsstudie muligheder, ikke? Det var jo noget med at blive mødt, det var noget med at tro på sin egen evner, det var noget med, vi kunne også sige noget med at blive mødt i anerkendelse og sådan noget. Så jeg tror også, at her er det vigtigt måske også lige at holde fokus på, hvad er det egentlig, vi gerne vil snakke om? Fordi jeg oplever også, at når vi snakker om det her emne, at så kan det meget let blive afledt, fordi det faktisk kan være rigtig svært at tale om, der er faktisk et problem. Der er faktisk nogle børn i vores samfund i Danmark, hvor vi er utrolig rige, både i BNP økonomisk, men også faktisk på ressourcer og på viden. Ikke? Vi ved rigtig mange ting, så det der kunne være spørgsmål her, det er, hvad gør vi med den viden, vi har? Så hvis nu vi ved, jamen børn,
de opbygger faktisk en fordom på baggrund af hudfarve, når de er 3 år gamle. Det jeg vil, altså det der vil være mit fokus, det vil være, fuck, vi bliver sgu da nødt til at gå ind og sikre, hvordan kan vi sørge for, at alle børn bliver eksponeret for forskellige hudfarver, uanset hvordan de ser ud, så vi kan komme den her fordom til livs. Og det skal være hudfarver, altså mennesker med hudfarver, som er repræsenteret i alle mulige forskellige positioner. Det skal også være prinsesser. Det skal også være helte og heltinder. Det skal også være lærere og andre former for mentorer, som de ser. Fordi det er den eneste måde, vi kan komme de her fordomme til livs på. Og der vil jeg bare våge den påstand, at det jo ikke er sammenligneligt med, om man bliver bange for en, der har skæg eller ikke har skæg. Jeg forstår godt, hvor du kommer fra, men jeg tror bare, det er vigtigt, at vi ikke relativiserer det. Fordi det er lidt det, synes jeg, man gør, når man laver sådan en sammenligning. Jeg synes, du snakkede om, du må rette mig, hvis jeg tager fejl, men at et ubevidst bias på en måde, kan man sige det? At man, fordi man ikke ved nok om en anden kultur, så kan man sige med levede erfaringer, jeg kan ikke sætte mig ind i dit liv, fordi du er en sort kvinde og jeg er en hvid mand. Altså er det fair at sige, at du tænker sådan? Nej, det ved jeg ikke om jeg gør. Altså jeg tror i hvert fald det er vigtigt at være bevidst om, hvad kan man sætte sig ind i og hvad kan man ikke sætte sig ind i. Okay. Ja. Okay, så tror jeg, at vi er tættere på hinanden, end jeg troede, ja. Og altså, det er jo godt, fordi jeg ser det meget i antiracisme-debatten, og her klandrer jeg ikke dig, men mange andre, som privilegieblindhed for eksempel, er et ord, som man bruger meget, og det, jeg har af problemer med det, er, altså for eksempel, så siger man også det her med woke, og jeg ved godt, du sagde, at du vil ikke nødvendigvis kalde dig woke, men at woke vil jo sige at være vågen, og så tænker jeg, hvem er det så, der sover, ikke? Sover jeg? Altså, fordi hvis jeg sover, og du vågen til eksempel, og jeg ved ikke, om altså overhovedet du tænker sådan, men hvis jeg sover, og du er vågen, så har du jo på forhånd antaget, at du bare har ret, og jeg tager fejl, ikke? Og så er empatien sat ud af spil, og så er samtalen sat ud af spil, fordi der er en opfattelse forud for samtalen af, hvem der har ret. Igen, jeg beskylder dig ikke for den holdning, men hvad tænker du om det i forhold til identitetspolitikken, som vi møder den nu? Ja. Jeg tror for det første, så kunne jeg godt tænke mig det her. Jeg synes jo, det er ret problematisk, at man vælger at kalde det identitetspolitik, ikke? Fordi alt er jo identitetspolitik. Boligpolitik er også identitetspolitik, ikke? Når vi snakker om ghetto, jamen det har også med identitet at gøre. Socialpolitik er jo også identitetspolitik, ikke? Så rigtig meget, altså politik handler om identitet, ikke? Og det handler rigtig meget også om selvforståelse. Så det her med, når vi snakker identitetspolitik, så kunne det måske være interessant at snakke om, hvis identitet er det, vi snakker om. Det er faktisk marginaliserede gruppers identiteter, ikke? Det er der, vi begynder med identitetspolitik, ikke? Så det i sig selv, synes jeg faktisk, er en ret vigtig pointe i forhold til identitetspolitik, fordi det er egentlig, når vi begynder at centrere, og når vi begynder at give magt til marginaliserede grupper, så er det ikke vi som mig, men som sådan et mainstream, bredt politisk dansk samfund i hvert fald, ser det som problematisk, ikke? Og det synes jeg er vigtigt at have for øje. Og så snakker du også omkring det her med akademisering, kalder man det? Akademisering, ja. Præcis, og det synes jeg er super interessant, at du tager det op, fordi netop når vi snakker intersektionalitet, så er klasse jo også en rigtig vigtig intersektion. Og netop det her med, hvem er det egentlig, der kan være med i den her diskussion, det er jeg helt enig med dig i, at der er vi bare ikke gode nok til at få det gjort rumligt og inkluderende og bredt ud i forhold til. Og for, altså også mange af de her begreber, nu har du selv nævnt woke, ikke? Og der er også, altså vi bruger også sådan noget som
bias og sådan noget, ikke? Altså rigtig mange mm-hmm. begreber er jo importeret fra en amerikansk kontekst, fordi yes. vi ikke har noget bedre for det selv, ikke? Og så der er ja. Nogle ting der, hvor jeg helt sikkert synes, at vi sådan i antiracistiske bevægelser, og det er ikke nødvendigvis, jeg tænker ikke nødvendigvis sådan en organisering, men jeg tænker mm-hmm. også meget sådan os, der mener, at vi har en antiracistisk udgangspunkt i vores praksis og i vores måde mm-hmm. at tænke på i den verden, mm-hmm. vi gerne vil have. Jamen det kunne være interessant mm-hmm. også at kigge andre steder hen. Og så vil jeg gerne lige sige en sidste ting i forhold til mm-hmm. det her, du snakker om, det her med det individuelle, ikke? Altså den her individualistiske yeah. tankegang over for det mere sådan kollektivistiske. Og der synes jeg egentlig, at det er lidt interessant, fordi man kan sige, at i Danmark bryster vi os jo rigtig meget af andelsbevægelsen, for eksempel, ikke? Mm-hmm. Som jo ikke er en individualistisk tanke. Det er jo netop en kollektiv tanke, ikke? Det samme med fagbevægelsen, ikke? Altså vi sidder begge to, jeg går ud fra, at du er medlem af Danmarks Lærerforening, men vi sidder jo begge to og er en del af måske en af Danmarks stærkeste fagbevægelser i Danmark, ikke? Ja, i hvert fald friskolernes lærerforening, men det er det samme. Ja, det er et fællesskab. Ja, præcis, ikke? Og jeg kan måske nuancere min position, fordi du har fuldstændig ret i, at fællesskabet også betyder enormt meget i Danmark. Altså, det vil jeg faktisk gerne gå med til, og der kan min position måske nuanceres, men som ansvar i forhold til, hvad vi har personligt ansvar i forhold til vores næste, vil jeg så sige måske. Men du er fuldstændig ret i det her med bevægelserne, og det er... Blot vil sige i forhold til det er, at andelsbevægelsen for eksempel er en konstruktiv bevægelse, og hvad kan man sige, det jeg opfatter, nu kalder jeg det bare woke-bevægelsen, fordi så ved vi begge to, hvad jeg mener, den opfatter jeg som en dekonstruktiv bevægelse. Men jeg tror ikke, jeg ved, hvad du mener, når du siger woke-bevægelsen. Altså hele det her antiracistiske ordforråd, altså... kan man sige det antiracistiske fællesskab, eller hvordan vil du selv definere? Men jeg så vil bare lige slå fast, fordi jeg vil betragte mig selv som, jeg har ikke særlig meget strøm på min computer, bare lige, hvis den går ud. Men jeg vil gerne betragte mig selv som værende en del af et antiracistisk fællesskab, eller et antiracistisk bevægelse, og det gør jeg da også. Og grunden til, at jeg siger, at jeg ikke vil betragte mig selv som woke, det er faktisk fordi, det er sådan i ydmyghed, fordi at jeg tænker, at man skal være utrolig informeret, og man skal være meget opmærksom og bevidst om rigtig mange ting, synes jeg, for at man kan claime, at man er woke. Og der er jeg ikke, altså der er stadigvæk, eller der føler jeg i hvert fald ikke, jeg selv er. Der er stadigvæk utrolig mange ting, som jeg ikke ved, men det er ikke fordi, jeg tænker, at det at være woke er noget negativt. Nej, det er helt med på. Et sidste spørgsmål, og så skal du nok få ordet. Hvad hedder det? Ja, nu har jeg siddet på det meget. Hvad hedder det? Hvad var det, jeg tænkte på? Jo, det er et lidt provokerende spørgsmål, men opfatter du dig selv som mere vågen end mig, så at sige? Jamen, det kommer jo an på vågen i forhold til hvad, tror jeg. Mm-hmm. Og det kommer også lidt på, hvad mener man egentlig, når man siger vågen, ikke? Fordi man kan jo ikke vågne op, hvis ikke man ved, at man sover, eller det ved jeg ikke, om det var et mærkeligt billede. Jeg forstår. Men jeg vil i hvert fald sige, at det korte svar er måske delvist. Men jeg vil også sige, jeg oplever også lidt, at der er nogle ting, hvor jeg faktisk lidt føler, at du altså sådan prøver, eller at du sådan svæver lidt væk fra det, at det ligesom er som om vi ikke sådan rigtig kan dvæle ved, okay, men er det egentlig det samme, at børn fra 3-årsalderen, eller der er fordom på baggrund af, om du har skæg, eller om du er sort, ikke? Altså sådan, er det egentlig... Men det synes jeg egentlig, jeg sagde dig klart. Altså, jeg vil gerne sige det igen. Nej, men det er bare mere den der samtale, ikke? Og så tror jeg også, at det blev faktisk et langt svar. Det var nok også, fordi det var lidt... Det er i orden. Ja, men, altså det korte svar, jo, delvis, det oplever jeg sgu nok, ikke? Men det er jo også, fordi jeg tror i udgangspunktet, tror jeg også, at det er vores... udgangspunktet, der er forskellige, ikke? At der ligesom, at vi har nogle... For eksempel det her med, at du kan tænke, at vi ikke skal have postkolonialisme ind i vores folkeskoler, for eksempel. Der er jeg jo lodret uenig, for eksempel. Ikke? Mm-hmm. Mm. Fordi jeg synes, det er med på. Jeg synes, det er så vigtigt, at vi drager på noget af det her, der er kommet
ud af, af det, særligt det afrikanske kontinent, men også oprindelige folk i, i USA og Grønland for eksempel, ikke? At, vi, at vi implementerer det i vores folkeskole som, som teori og, og, og også vidnesbyrd selvfølgelig. Men, men, men ja, så, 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 og, og det, der kan da godt sidde med sådan en forståelse, hvordan, hvordan kan du egentlig synes det? Altså, hvordan kan du synes det, ikke? Ja, og det er lige præcis det, det som, som jeg vil frem til, ikke? Og sådan, hvordan kan du synes det, ikke? Og så, så er der jo et eller andet lagt i, at din position er mere rigtig end min. Og og det, det, som jeg tænker med det, det er så, jamen, så er der faktisk en asymmetri der, i det, at, at hvad skal man sige, du har på forhånd bestemt dig for, at du er en lille smule mere vågen end, end, end mig, og derfor har du mere patent på sandheden. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det gør jeg. Det, det tror jeg godt, jeg gør. Ja. Ja, okay. Ja. Men, men ordet er dit her til afslutning. Ja, jamen jeg kunne godt tænke mig at, at spørge dig om, tror du, eller nu skal jeg lige tænke, hvordan jeg skal formulere det, ikke? Hvordan, hvordan mener du, at vi kan skabe en, en ligeværdig folkeskole, hvis det er, som vi har alle de her sådan forskelsbehandlende strukturer indlejret i, i både i samfundet, men også i, i, i praksis og lovgivning og sådan noget, ikke? Altså det kommer jo an på, eller det forudsætter jo, at, at, at jeg køber, at racisme er indlejret på alle niveauer. Jeg vil hellere tage konkrete eksempler, for eksempel, at racisme er, er strukturelt racisme er indlejret i en, hvad skal man sige, i en, i en, i et dobbelt straf omkring Gellerup-området. Det er også, det er minimum ubetænksomt, at der var byggepladsen før, at man, man byggede Gellerup om. Der var der sådan en, en, en lang poster med, vi bygger nyt, og så var der sådan en af de der arkitekttegninger, hvor der går mennesker rundt og er glade, ikke? Og der var ingen sorte mennesker, ikke? Og der var ingen brune mennesker. Det tror jeg alle tænkte også sådan, altså, dem er der ret mange af herude. Altså, hvorfor, hvorfor det, ikke? Det er minimum meget, meget, meget ubetænksomt. Så jeg vil sige, konkrete steder på alle niveauer, det vil jeg ikke mene. Og der vil jeg mene, at man skal gribe fast i det individuelle og, og give folk mulighed for at... Jeg tror, dialog er den bedste medicin til næsten alting. Forstået på den måde, at hvis mennesker fra forskellige kulturer mødes, så opnår de en større forståelse. Der findes en masse fede madklubber, hvor... hvad skal man sige, hvide danskere, altså med den hvide kultur, du snakker om, mødes med, mødes med, med for eksempel muslimske indvandrere, og så laver de mad sammen, og så er det fællesskabet, og så er det det fælles tredjeægger, som man mødes over, og så, så får man ligesom en forståelse af hinandens kultur, og så flyder samtalen mere frit. Sådan tror jeg, at det er, og det samme tænker jeg med folkeskolen, at møder på tværs af svaret. Jeg tror ikke sådan noget bias training, hvor man lærer om, at man i virkeligheden er racist, det nytter noget, som man ser det i USA. Så bare lige for at forstå dig ret, du tror ikke på, privilegieblindhed? Altså du tror ikke på, at man er blind for sin egen privilegier? Eller kan være? Nej, altså og der vil... Næste om det. Der vil, altså, hvis det er sådan, så tror jeg, at alle er privilegieblinde, og ikke bare hvide mennesker. Hvad skal man sige? Og jeg tror, jeg vil sige nej, fordi det er på en måde en hån mod den andens position at sige, det siger du bare, fordi du ikke ved bedre, og det er en forkert position, og derfor kan vi ikke snakke mere. Og det er derfor, jeg er bange for, at den antiracistiske jargon og samtaleform kan være dårlig for samtalen. Men kunne man ikke også, fordi det er jo faktisk meget uenig i, det siger der, ikke? Fordi man kunne jo også godt, altså, og det er måske lidt tilbage til noget af det, jeg har sagt før, men man kunne jo også godt antage, at vi er i en samtale for at blive klogere.
Mm-hmm. Og hvis vi er en samtale for at blive klogere, så må man jo også gå ud fra, at vi er enige om den præmis. De ting, jeg ikke ved noget om, skal jeg måske ikke udtale mig så meget om. Der skal jeg måske bare lytte mere. Og jeg er helt enig med dig, at vi er alle sammen privilegieblinde. Så vi er jo alle sammen blinde for de privilegier, vi har. Altså, med mindre vi arbejder med dem, for at blive mere bevidste om det. Ikke? Men hvis ikke... Ja. Altså, og det er jo netop det, som den her træning kan gøre. Og det, fordi jeg er jo stor fortaler for, at vi både skal have antiracistisk træning af personalet i vores folkeskoler, og anti-diskriminationstræning i vores folkeskoler. Og at vi skal være meget mere kulturelt dynamiske og sådan noget. Ikke? Jeg bliver simpelthen nødt til at afbryde dig, fordi der er næsten ikke mere strøm, kan jeg se. Din computer hacker. Så vi bliver nok nødt til at afslutte her, desværre, selvom det var meget interessant, det du var i gang med at sige. Ja, det er virkelig en skam. Men tusind tak, fordi du gad at være med i min podcast. Du har jo indviet den. Ja, tak for det. Ja. Og det var en enormt spændende samtale, og i forhold til, hvor uenige vi er på nogle punkter, så synes jeg virkelig, at vi overholdt vores målsætning om at virkelig være respektfulde i samtalen, og det er jeg glad for, at vi kunne være. Her til sidst kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om, hvis nogen synes, at det bare var mega interessant, alt det du snakker om, hvor kan de så finde dig, hvor kan de lære mere om dig? Jamen, ja, hvis man googler dekonstruere, så tror jeg, jeg kommer op. Jeg har både en hjemmeside, jeg har en Instagram-profil, jeg har en blog på folkeskolen.dk, hvor jeg deler ud af min antiracistiske praksis i folkeskolen. Ja. Ja. Og altså dekonstruere.dk, ikke? Jo, lige præcis. Men på Instagram, der skriver man bare, at dekonstruere. Og på bloggen, der tror jeg, man bare, hvis man skriver dekonstruere folkeskolen.dk, så tror jeg, den kommer op. Ja. Hvis man googler det, ikke? Undskyld. Ja, hvis man googler det, så tror jeg, at det popper op. Ja. Yes. Godt. Fedt. Tusind tak skal du have for at være med. Jamen, tusind tak. Og, ja. Ja. Tak for nu. Ja, godt. Hej. Hej.